Hej, velkommen til Himmerlandskokkens unboxing af årets nytårsmenu 2025. Vi plejer at lave sådan en lille gennemgang af vores nytårsmenu, hvor vi viser den måde, vi pakker det på. Vi viser lidt omkring indholdet, og vi viser, hvordan man kunne anrette det. Vi har i år en 3-retters menu og appetizers. Appetizerne, de er super velegnede til at nyde under kongens nytårstale, og så kunne man ellers gå til bordet og spise de her 3 retter, som består af forret, hovedret og dessert. Lad os komme i gang. Vi starter unboxing. Det her det er en kasse, der vi har lavet til 2 kuverter. Det kan man se på skiltet hernede foran, når man kommer og får kassen udleveret. Så står der ens navn, der står ens antal, og hvis der har været nogle specielle ting, det kan være glutenallergi eller noget andet, vi skulle tage højde for, så står det også her på. Når I åbner kassen, så ligger der i toppen en brugsanvisning til årets menu. Deri er der både beskrivelse af retterne og hvordan man varmer det der skal varmes. Der er også angivet farvekoder, så man kan se, hvad der hører sammen. Det vil sige, når der for eksempel er en grøn prik, så er det fordi, det er appetizer. Og så er det, der er i kassen med grønne prikker, det er det, der hører til appetizeren. Der vil også være en QR-kode, så man på aftenen bare lige kan tage sin telefon, klik på QR-koden, og så kan man se den her video igen, hvis man har hjælp til anretningen. Vi starter med appetizeren. Nu er vi nået til, at vi skal anrette vores 3 appetizer, og de består af de her 3 hovedelementer med noget tilbehør. Vi starter med vores kartoffellomme her, som er lunet og fyldt med en ostecreme. Til dem har vi en lille hvidløgs og olie her, som vi lige kunne toppe på her. Sådan her. Og så har vi vores økologiske spejskinke, som vi lige topper med. Sådan her. Den næste, det er vores arancini, som er sådan en friteret risottokugle, som er lavet med svampe og med sådan en ventrici, som er en italiensk spicy pølse. Dertil er der en urtecreme, den kunne jeg anbefale at sætte i bunden her. Og så tager I arancinierne og placerer oveni. Så kan man sådan lige lade den glide. Yes. Ja. Den sidste, det er et konfiteret duelår. Det vil sige, det er duelår, der er saltet, og så er det kogt i fedt. Det lægger vi her. Og til det har vi sådan en karamelliseret jordskokkecreme, som vi lige kunne lægge en klatte på her. Sådan her. Så er der sådan en krydret frømix her. Det passer godt, når det er fugl. Så det giver sådan et sprødt crunch. Og så topper vi den lige med lidt sprøde jordskokchips her. Så er det en herlig hvid. Sådan. 3 lækre appetizer til måske kongens nytårstale. Så nåede vi til forretten. Forretten består i år af sådan en rillette her, lavet af konfiteret vildsvin, rørt med dehydrerede svampe, tørrede tranebær og krydderurter. Dertil skal vi have lidt frisésalater, som vi lige anretter her på toppen. Vi har en vinaigrette her, lavet af en god olie, med trøffel, honning, æbleeddike og lidt krydderier. Den er super god til lige at købe ud over vores salat og vores rillette her. Frugtmoussata, som er sådan en italiensk sennep med pære, sennep og timian. Aprikos, der er lige til at lægge ud til tallerkenen her. Og så har vi lidt friteret svær, vendt med blandt andet saltede mandler, som man lige kan toppe med. Yes. Til det er der en maltbolle, økologisk maltbolle med økologisk smør. Så når vi til hovedretten her, og i år der består hovedretten af en tourneau skåren af
dansk oksemørbrad. Vi starter med tondon her. Den lægger vi på midten af tallerkenen her. Så har vi lavet sådan en grøntsagsterrin her, hvorpå der ligger nogle bagte jordskokker ovenpå. Terrinen den er bagt med Vesterhavsost og noget pancetta. Jordskokkerne de er vendt med persille, citronskal og sort peber. Og så har vi års kartoffel her, som er en kartoffelterrin, lavet med andefedt og krydderurter. Vi har lidt broccoli og spars her, som er vendt i sådan en teriyaki-smør, som vi lige kunne anrette sådan her. Og så har vi års sauce, som er en oksesky, som er tilsmagt med calvados og monteret med lidt fløde. Årets hovedret. Velkommen. Så nåede vi til aftens finale, nemlig desserten. I år er desserten en pistachiebavaroise sat på en nøddebund. Den tager vi lige her, sætter over på vores tallerken. Så er der en flødekaramel her, som kunne køres rundt om her. Som pynt på kagen, så har vi vores pistachemacarons her. Kan vi sætte en her. Så har vi lavet nogle små bagte twiller, som vi kunne stikke ned her. Der er lidt syltet kumquat, som er sådan en citrusfrugt, vi har syltet. Og til sidst har vi vores krystalliserede hvid chokolade her, som vi har vendt med lidt saltet pistachienød. Så har vi årets nytårsdessert. Velbekomme. Vi fra Himmerlandskokken ønsker jer alle sammen et godt nytår. Godt nytår! Igen i år har vi en vinmenu, som man kan købe med til sin nytårsmenu. Den er udvalgt sammen med fru Kronborg i Løgstør, og den pakker vi selvfølgelig, uanset hvor I henter maden, så er den klar sammen med jeres menuer. Til appetizeren har vi valgt et godt glas italienske bobler. Det er fra huset Pizzalotto. Det er på Blanc de Blanc druer, og det er lavet efter champagne-metoden. Et super godt glas bobler. Til forretten, der har vi valgt en kraftig hvidvin fra Marani fra huset Sartori. Den kaldes også den hvide Amarone. Det er et kraftigt, men alligevel meget let drikkeligt glas hvidvin. Til det gode oksekød har vi valgt en god rødvin selvfølgelig. Det her det er Valpolicella Ripasso fra huset Fabiano. Den har vi haft på tidligere, fordi den har vi fået sindssygt meget god feedback på. Den passer super godt til oksekød. Til desserten har vi valgt en lettere spumante, det vil sige en letperlende dessertvin. Også fra Italien af, fra huset Saldiano. Og det er også et godt valg til den her pistache dessert.